Hej, hvordan går det? Hvis du er her, kender du sikkert Enense, den instant lommeoversætter. Jeg har brugt den de seneste uger og fortæller dig kort, hvordan det er gået. Før vi går i gang, et nyttigt tip. Køb den kun på den officielle hjemmeside. Der findes kopier, som halter på nøjagtighed og materialekvalitet. For at du ikke skal lede, lægger jeg linket i beskrivelsen og fastgør det også som den første kommentar. Hvad er ens? Det er meget kompakt tovejsoversætter med skærm. Mikrofoner, der opfanger stemmen godt, og en klar højtaler. Du taler, og på omkring et sekund får du oversættelsen. Den anden person svarer, og du forstår med det samme. Den er tænkt til samtaler ansigt til ansigt, og kræver ikke, at du roder med indstillingerne. Hvor skiller den sig ud? På rejser, når du vil bestille på restauranter, eller spørge om vej, i hurtige møder med folk udefra, eller når du taler med bude og teknikere. Samtalen flyder uden at være afhængig af mobilen. Den understøtter mere end 3 sprog og opdateres via Wi-Fi eller Bluetooth, så den bliver bedre med tiden. Om nøjagtigheden til almindelige sætninger og forskellige accenter fungerer den rigtig godt. Hvis der er meget støj, eller du fyrer meget lange afsnit af, hjælper det at tale tydeligt og bruge kortere sætninger. Til hverdagsbrug er den mere end tilstrækkelig. Desuden er den lille og let og passer i enhver lomme. Kort sagt er det en hurtig og praktisk løsning til at kunne forstå hinanden, uden at skulle hive mobilen frem hvert andet minut. Hvis du er interesseret, finder du linket i beskrivelsen og i den fastgjorte kommentar. Og hvis du vil have, at jeg tester den på et bestemt sprog eller i en konkret situation, så skriv det i kommentarerne. Vi ses i den næste video.